Velkommen her til Aarhus Øje, hele Aarhus' nye oplevelsesdestination. Her i 142 meters højde i toppen af Lighthouse har man en unik udsigt over hele Aarhus og langt ind i landet. Og samtidig har man en fantastisk udsigt over bugtens landskaber med øer og kyster, som vandet strækker sig ud til. Og for at man virkelig kan værdsætte den her udsigt, så nede i bygningens bund, der har vi bygget udstillingen Byen og Bugten, hvor man kan opleve det farverige dyreliv og revene lige herude ved siden af, et stenkast fra promenaden. Udstillingen fortæller om Aarhus' historie og udvikling, helt fra det landskab, som byen ligger i dag, med skovene og ådalen, og så over til udviklingen fra vikingetiden og hele vejen op til den by, vi kender i dag, og som man kan opleve op fra toppen. Vi glæder os til at se dig i Aarhus Øje.